Hej og velkommen til Sanneville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det mandag morgen, og jeg havde egentlig ikke troet, ikke mandag morgen, så blev det mandag aften klokken 18:15, altså kvart over 6 om aftenen. Og jeg har haft totalt slapperdag i dag, og det tror jeg faktisk ikke, jeg har haft et helt år, hvor jeg ikke har prøvet at lave en eneste video på en dag. Og det sker så heller ikke i dag, for nu beslutter jeg alligevel lige at lave en lille aftenvideo til jer. Jeg er vores Nadja i dag og slapper af hele dagen. Vi har hygget med Mesa, Amalie, Sofia Holly, og derfor har jeg ikke rigtig lavet nogen videoer i dag, eller været så meget på Instagram. Jeg laver også 4-5 videoer i går på alle vores 3 YouTube-kanaler. Hyggehjørne hedder Sanneville Family og Sanneville Family in English. Vi har jo også en engelsk YouTube-kanal. Så jeg havde bare lyst til at slappe af i dag. Og her til aften troede jeg faktisk ikke, jeg skulle lave videoer, for jeg er ikke make-up på i dag. Jeg ser rigtig kedelig ud. Men jeg synes alligevel lige, at jeg vil lave en video til jer, fordi i morgen har Malle fødselsdag, hvor der Malle fylder 10 år. Og det betyder så meget for mig, at hun får en fantastisk fødselsdag. Så jeg vil forberede det lidt til i morgen lige nu, og pigerne er hjemme nu, de er stadigvæk årsholdige. Men Thomas henter dem her kl. 20, og inden da tror jeg egentlig, at jeg vil pynte bordet og finde gaverne frem og skrive et fødselsdagskort til Malle. Så se med på den her video, så kan I se med, hvad jeg finder på til i morgen. Men jeg synes lige, vi skal starte med at vende kalenderen, og i dag er det som sagt mandag den 11. maj. Og det vil sige, at i morgen er det den 12. maj, hvor Amalie fylder 10 år. Og det er lidt mærkeligt, at Amalie fylder 10 år i morgen. 10 år, som bare er fløje af sted. Jeg kan slet ikke forstå, at hun fylder 10 år. Jeg kan nærmest græde over det, fordi Amalie og Sofia, mine 2 efternøler ud af 6 børn. Så ved jeg, hvor hurtigt tiden går, og hvor kostbar tiden er, og ja, men jeg nyder dem jo i fulde drag, og jeg arbejder hjemmefra som YouTuber og blogger, så jeg går heller ikke på arbejde, jo, jeg arbejder hjemmefra, men du ved, de har mig 24/7, og lige nu går Malle og Fie jo heller ikke i skole på grund af coronavirus, så vi er jo meget, meget sammen, og vi nyder jo bare at være sammen, så ja, hun har været nyt i fulde drag, og det bliver hun stadigvæk, og hun er jo stadigvæk min lille pige, selvom hun runder 10 år. Men det er lidt mærkeligt, når de lige pludselig bliver så store, synes jeg. Nå, men jeg har fundet et kort her til Malle, jeg lige vil skrive. Og så fandt jeg lige sådan nogle vingummier, jeg tænker lige at putte ned i kuverten. Og mange af hendes gaver står her. Og jeg har en gave mere, jeg skal nå at pakke ind. Så jeg har faktisk lidt travlt, inden i morgen tidlig Malle fylder 10 år. Nå, jeg har bare skrevet, kære Malle, pige, stort tillykke med de 10 år, vi ønsker dig en dejlig dag, vi er glade for at kunne fejre dagen med dig, vi elsker dig, højere end ord kan beskrive, du er den sødeste, smukkeste datter, man kunne ønske sig ligesom dine 5 søskende. Altså det betyder alle sammen er lige dejlige, ikke? Vi elsker dig, Malle, pige, kys mor, far og Sofia. Det er da meget sødt, ikke? Det putter jeg ned i her. Nå, det kan ikke være i kuverten, men så tænker jeg bare, at jeg sætter det her på gaverne. Og nu vil jeg altså lige gå udenfor her. Prøve at finde hønsene, så det lige kan få lidt æble. Jeg ved ikke, hvor hønsene er, skat. Jeg kan ikke lige se dem. De går jo rundt her og hygger sig i vores have. Så jeg ved, den er brun, eller... Gertrud hedder hun. Nej, Gertrud har... Du er sød, du har skåret æblet til hende. Ja, har ligget nede i bussen. Ja, men jeg kiggede lidt, og jeg kunne hverken se Grete eller Gertrud. Jeg må lige se til, hvis jeg ser dem. Som om følgerne lige kunne råbe os op. Ja, det ved jeg. Det blæser altså lidt i dag. Jeg håber ikke, der er for meget larm på videoen. Hun plejer nogle gange at ligge heromme. Nå, der lå et æg i dag. Ej, det skal vi da også vise på videoen. Thomas fandt et æg i græsset i dag. For vores høns, det må jo betyde, at de har det godt. Når de sådan går frit i vores have, det må jo nærmest være økologiske æg. Så ikke en blå himmelens, vi har i dag. Altså nogle gange ikke så nemt lige at finde vores høns, Grete og Gertrud, men Thomas kigger lige efter dem. Nå, det her det er en af gaverne til Malle, jeg lige mangler at få pakket ind. Og jeg kan desværre ikke røbe, hvad det er. Det må jeg se i morgen på vores familiekanal, Sanneville Family. Men nu tror jeg, at jeg lige vil gå og hjælpe Thomas med at finde hønsene, jeg har taget en jagt på. Og jeg håber altså ikke, at de fløj ud på vores have, fordi de burde blive inde i haven i hvert fald. De har jo forklippet deres fjer. Thomas, nu skal du passe på, at du bliver kold, når du kan jakke på. Nå, har du fundet Gertrud? Gertrud? Gertrud, vi har rosiner til dig. Gertrud. Gertrud. Kom nu, Gertrud. Nå, men jeg er i hvert fald glad for, at du fandt Gertrud. Så skal vi selvfølgelig nok også finde Grete. De har det bare med at nogle gange lige at gemme sig lidt her i haven. Men jeg er virkelig glad for, at jeg fandt Gertrud. Jeg var lige ved at blive helt bekymret. Thomas er lige ved at få Gertrud ud. Hun har sådan nogle yndlingsbuske her i haven, hvor hun går rundt om dagen og hygger sig og sover lidt i nogle af vores buske. Og så har vi et gammelt hønsehus, som de sover i, et rigtig gammelt et. Men det er fint nok. Det bruger vi indtil vi får vores hjem. Jeg har bestilt et, så det er undervejs det nye hønsehus. Hej Gertrud. Hej Gertrud. Hej. Hej Gertrud. Er det ikke bare sødt den måde de går på, Thomas? Hej Gertrud. Så fik jeg pakket Amalies gave ind til i morgen, så nu ryger den over til de andre gaver. Jeg kan slet ikke vente til i morgen. Ja. Vil du høre noget om? Ja. Jeg forstod min fod. Nej, du har ikke forstået din fod. Den er fod, men jeg kan lide den, hun brækkede om. Hvordan skete altså, det? Jeg har forstået den, men når jeg først forstod den første gang, så gør det ondt, at jeg ikke kan gå. Men anden gang kan jeg så godt gå, og det her tredje gang. Hvordan skete det, Sofia? Hvordan du forstod den? Fordi jeg skreg så meget, men skreg faktisk ikke så meget. Hvordan skete det, Thomas, som forstod foden? Jeg hoppede bare. Jeg hoppede sammen med Holly. Så lige pludselig, så hoppede jeg. Så lige pludselig røg min fod den her vej. Nej, den her vej. Så, ja, jeg brækkede om på min fod, og så skreg jeg så meget, at jeg forstod mit andet ben. Hvad var det for, at du forstod sidst, vi var på sygehuset? Var det det andet? Sofia, du skal da ikke... Nå, og så lige til Malles fødselsdag. Malle, jeg har jo pakket den sidste gave ind i dag, inden du kom hjem. Jeg har ikke noget at dække bord endnu. Ja. Nå, jeg var søn har lagt en æg i det. Ikke, at det kunne blive til et barn. Hvis ikke man tager æggene, kan det jo godt blive til en kylling, tror jeg. Min far siger, at man ikke... kan det ikke, Thomas? Skal det ikke bruge en hane, eller hvad? Jeg ved det ikke. Nej, jeg tror ikke, det skal bruge en hane, før det bliver til en kylling. Men vi skal altså ikke have flere høns end 2, så det er fint. Vi spiser de æg, de lægger. Men Malle, hvad er det for en stor gave? Kan vi ikke bare lige starte med... og lægge det ud, og se om det klækker, og så hvis det ikke gør, kan vi bare spise det. Ej, vi skal ikke have kyllinger. Vi har 2 høns, det er rigeligt. Vi har 5 dyr i alt. Malle, i morgen. Det går lidt i stykker. Du må ikke kigge, skat, det er til i morgen, ikke? Malle, du må altså ikke prøve at kigge. Ja, du må altså ikke prøve at kigge, vel, skat? Jeg kan godt forstå, du glæder dig, skat. Og jeg har sådan set også pakket den sidste gave ind. Kan du huske, at der var en gave, jeg ikke har fået pakket ind? Skal vi lige gå ind i stuen og kigge? Ej, Mette, hvad er det, du spytter ud? Jeg tror, hun er... Carla kommer med bamsen. Jeg tror, hun har savnet dig. Nu skal jeg lige lægge noget papir i skraldespanden. Nå, men jeg elsker at stå i. Milla. Milla, skal du ikke godt sige hej? Grunden til, at jeg ikke har taget den store gave ind, Malle, ikke også? Det var, fordi jeg ikke kunne bære den dag. Men jeg har taget de andre ind, og jeg har pakket den anden gave ind, jeg manglede at pakke ind. Kan du sove i nat, tror du? Hvis jeg må sove med hundene. Nej, hundene skal sove sammen, som de plejer, ikke? Men du kan jo gå ind og snakke med sådan. Men de plejede hele tiden at ligge ind i min seng, og så var det stået i den ind, når vi skulle sove. På, om du vil bære den gavn, men Malle siger, der er et lille hul i, så jeg håber ikke, hun kan kigge ned. Nej, det kan man ikke se. Det var godt. Vil du bære den ind? Vil du med ind og se, Malle? Hvor mange gaver der er. Den er tung. Nu kan Malle se, hvor mange gaver der er her til i morgen. Der er rigtig, rigtig mange gaver. Hold da lige op, Malle. Jeg tror, der er en, der glæder sig til i morgen. Det er jeg ikke også forstået. Hvad, Malle? Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Du ved da ikke, hvad nogle af gaverne er? Hvorfor tror du, du ved det? Jeg tror, det her er dyrene, og så er det, så tror jeg, det er en ukulele. Hvad siger du? Jeg tror, det er en ukulele. Hvad er det for noget? Hvad er det for en? Godt. Hvad siger du? Det ved du godt. En... Sig lige igen. Jeg kører det ikke så godt. Hvad tror du det er? Du siger, du må vente til i morgen og se. En ukulele. Ja, vi siger ikke noget, vel far? Siger ingenting. Nej. Ser Malle, hun kan sove i nat? Nej. Malle, du må vente til i morgen. Nu tror jeg, vi slutter den her video af for hyggehjørnet i dag. Kan I sige tak, fordi I så med? Tak, fordi I så med. Og se med i morgen på vores familiekanal, Sanneville Family, og Malle åbner alle sine gaver. Så ja, det er stort i morgen at blive 10 år, Malle, ikke? Jo. Men tak, fordi I så med. Tak, fordi I så med. Malle? Det er så med. Godt.